Den her video skal vise, hvordan man gør et projekt færdigt, altså et lyddesign, man har redigeret og altså er færdig med, hvordan man får det over i en skoletube-kanal og får det vist derfra. Når man er glad med det, man har lavet, man kan jo høre det, og man kan køre det i fuld skærm ved at trykke på den her, så man kan se det imens. Når man er tilfreds med det, man har lavet, så går man op på den her, hvor der står Finish, trykker Finish, giver det et navn for eksempel badeland. Trykker sæt, og så kommer man herud, hvor man kan vælge igen navn, hvad det skal være, kvaliteten, og så hvor man vil have det hen. Her der vælger jeg så skoletubefuglen. Øh, klikker på den, og man kan give beskrivelse så videre. Hvis man skal gemme den i en kanal, det er så ikke nødvendigt at skrive noget her. Hvis man gemmer i en kanal, så går man ind og finder alle sine kanaler her. Jeg gemmer i den kanal, der hedder Lyddesign og så trykker jeg OK. Og når jeg har gjort det, så skal jeg herop og trykke Export. og så eksporterer den, den altså til den skoletube kanal, som hedder Lyddesign. Det går et lille øjeblik. Så kan vi gå over i en skoletube kanal. Jeg åbner lige et, en ny fane. Skoletube. Og så hvis man går ind her, hvor der står mit skoletube, så kan man finde alle sine kanaler, mine kanaler. Og jeg har den seneste her, design. Og der kan man se, der ligger mit produkt, Badeland, øhm, klar til at blive vist. Det kan blive delt med det her delelink, hvor man kan få link, og man kan få QR-kode osv. Så det er et rigtig godt sted at have sine medier liggende og dele det videre fra, eller bare se det